I starten, der spiste uhyret kun dyr. Små fugle, kalve. Men så en dag, så spiste uhyret pludselig et menneske. Og så spiste et menneske til. Og et menneske til. Uhyret var kun et barn, men hans sult var enorm. Faren kom med dyr til det, som det kunne spise i stedet for. Alle fædre elsker deres børn. Faktisk elskede faren uhyret så højt, at han hjalp dem med at gemme sig. Faren låste uhyret inde i et hus. Langt ude på landet. Hvor der ikke var nogen, der kunne finde det. Og hvor det ikke kunne spise andre mennesker. Uhyret levede i huset i mange år. Men en dag spiste uhyret faren. Så var der kun broren tilbage til at passe på uhyret. Og fodre det med dyr. Den gode bror, han havde hjulpet med at skjule uhyret, siden han var barn. Og nu, da han havde fået en ny familie i et andet hus, var han bange for at komme i fængsel. Hvor bruger han ikke bare